Aarhus Rundt. TV3 Østjylland har netop været med til et pressemøde på Aarhus, hvor museumsdirektør Jens Erik Sørensen fortalte om fremtiden. En stor satsning af særudstillingen I Love You, og man forventer meget af første etape på Your Rainbow Panorama på toppen af Aarhus. Vi vil gerne nå at fortælle lidt om 2010 og fremtiden, mens vi endnu er i det turbulente år 2009. Og det vil jeg godt dvæle en lille smule ved, på den måde, at det er jo Aarhus Kunstmuseums fødselsdagsår, 150 år, og vi havde faktisk taget tilløb til det i 2008 og glædede os meget til det, men året blev jo altså noget turbulent, og I ved hvorfor, fordi vi kom ud af 8 med et underskud på 3,2 og en likviditetsmangel, og det satte jo himmel og hav i bevægelse. På det tidspunkt synes vi, at det var rigtig træls. Og det siger vi, fordi man skal se Aarhus og de 5 år, der er gået, i sammenhæng med vores vision, vores visionsplan, som hed Aarhus Vision 2010. Og deri gør vi klart, at vores mission skal være, når vi flytter ind på det nye museum. Det gjorde vi jo i 2004, og planen blev lavet i 2001. Der gør vi klart, at en af vores opgaver vil være at hente verden til Aarhus. Og hente de store kunstnere og de store udstillinger til. Og det blev vores mission i en årrække. Jeg synes selv, det har været en kæmpe succes. Vi har haft 1,7 millioner gæster. Det er vist mere, end nogen havde forventet. Og vi har fået købt rigtig meget kunst. Og vi har haft mange stjerner i Aarhus. Vi synes selv, at nu har vi lavet mange sådan enkeltmandsudstillinger. Og det er jo levende kunstnere. Vi har arbejdet med selv, med Rausenberg var levende kunstner, dengang vi lavede ham. Og så forstår jeg sporet med Ars Classic, det er altså de afdøde kunstnere. Men vi har altså nogle levende på programmet næste år. Og den første udstilling er en temaudstilling. Det er ikke så tit, vi gør det. Den sidste, det var i 5, som hed H.C. Andersen. Så, Fairy Tales Forever. Fairy Tales Forever. Men nu hopper vi altså ud i det igen, fordi vi synes, den ligger i jeres jatek. Vi synes, det er meget interessant. Det kan godt være, at Bjarne vil få lidt tilbage efter, fordi han også involverer den her. Men jeg synes, det er meget interessant, at man inden for de forskellige kunstarter, tænk på film, tænk på teater, opera, litteratur, har kærligheden som ledemotiv meget, meget ofte. Et eller andet sted ligger den. I billedkunsten? Nej. Og så siger man, jamen det kan da ikke passe. Er der ikke kærlighedsmotiver i billedkunsten? Og når man så begynder at dykke ned i det, så finder man bunker. Og det vi har gerne ville, det er at så begrænse os til det 20. 21. århundrede, altså mest sådan den sene kunst, for ligesom at vise, hvordan er den nye kunst humoristisk omkring kunst? Hvordan er kærlighedsforhold, parforholdet, hvornår den hede brusen, mens man er ung, og så lige så stille, hvordan bladene falder af, når det, efteråret kommer, ikke? Og sexlivet forsvinder og alt det der. Vi synes, det har været rigtig, rigtig spændende, hvis man kunne lave sådan en udstilling. Og nu har vi faktisk knoklet på i et år, men mere intenst i det seneste halve år, for at få lavet noget, der både var visuelt interessant og sanseligt interessant, og måske også kunne lære os lidt, eller få os til at grine lidt. Så vi håber jo, at der kommer en spændende, spektakulær udstilling ud af den, I Love You, den 27. marts skal den åbne, og det er, som I kan se, der er altså en række også kendte kunstnere med. Og selvfølgelig kunne man have meget med enkelte kunstnere, altså man kan bare nævne Jeff Koons. Nogen husker det måske fra det gamle museum. Han fyldte jo trods alt to fulde sale med kærlighed, ikke? Og sex, ham og Ilona Stella. Nå, men Jeff Koons skal selvfølgelig ikke glemmes i den her sammenhæng. Men så vi har været ude i verden, som så ofte før, og spørger vores gode venner, og alle vil gerne hjælpe til, at man laver en flot udstilling. Det er første gang, der bliver lavet sådan en udstilling. Jeg kender ikke nogen ude fra verden, undtagen det så også har været måske med gammel kunst, men i Danmark har den ikke været lavet. Så det er i hvert fald på tide, at billedkunsten også viser I love you, eller love som tema. Jamen her prøver vi faktisk at gøre noget, der er lidt anderledes, og som måske kan være med til at lægge nogle nye alen til
Og derfor har vi sagt, at den her gang prøver vi altså at arbejde med, at vi har en udstilling, som vi normalt også har. Den er kernen, men den er så kernen om noget, nogle ringe, som breder sig i vandet, både ud i vandet her internt på museet, men som vi så også gerne vil have, breder sig længere og længere ud i byen. Og til sidst måske, hvis vi kan finde samarbejdspartner nok, folk der tænder på det her, hvis der er noget, man kan tænde på, så er det jo kærlighed. Jamen så håber vi, at de ringe kan brede sig rigtig langt ud i vandet. Det kunne jo være, nu har vi nævnt nogle små ting her, men det kunne være samarbejdspartner med andre events her i byen. Jazzfestivalen, sportfestivalen, hvad ved jeg. Det kunne også være sammen med hotellerne for eksempel, som man kunne forestille sig, at de i stedet for at lægge en lille firkantet chokolade på puden, når der kommer gæster fra udlandet eller fra øvrige del af Danmark, så er det måske et lille hjerte med en henvisning til udstillingen her, der ligger, og hvor der står City of Love. Man kunne forestille sig, at alle, der bliver gift i den her periode i kirkerne her i byen, og måske på Rådhuset, jamen, de får 2 gratis billetter til Aros, og så videre, og så videre, og så videre. Altså alt sammen noget, som er tænkt både at brede hele det der kærlighedsbudskab ud i byen, men som selvfølgelig også er tænkt som en supplerende markedsføring for museet og museets udstilling. Og vi har valgt den der Isaac Julian, det billede der, altså den knytnæve, som en slags logo for udstillingen, fordi den siger meget om nutidig kærlighed. Den er både det er i guld, og det skinner, og det er smukt, forventningsfuld osv. Samtidig så er det altså sådan en fist, man får lige i knuppen. Så kærlighed kan have mange udtryk og være meget. Vi kunne også have valgt et stort hjerte. Det har vi også gjort på et tidspunkt. Men nu må vi se, hvad vi ender med. Nu kører vi ud med den her nu. Så vil jeg sige lidt om Your Rainbow Panorama, fordi ideen er jo, at den skal åbne til sommer. Og det er jo sådan, som I også kan høre, der bliver boret en gang imellem, og det er der altså blevet gjort i et halvt års tid, og det ved I godt. Men nu er det snart kun op på taget, der bliver boret, fordi der er jo blevet rejst telt deroppe, og man er ved at gøre klar til de store jern, der skal lægges ned i taget. Og de ligger hernede mellem musikhuset og museet og venter på at blive hejst op. Og så har der været test af en mock-up, var det i Berlin? Hvor man har testet glassets evne over for påvirkninger udefra, og det har man gjort med et 100 kilo lod, som er blevet slynget ind i glasset, og der er ikke en skramme at se bagefter. Så det er virkelig, altså, det er hardcore materiale, der bliver anvendt. Det er jo dobbelt glas, hvor der så ligger en film imellem, som har den farve, præcis som den skal have, så alle farverne glider over hinanden. Og vi har været meget spændt på, hvordan det skulle gå med det der, fordi når det er oppe i 50 meters højde, så skal det jo være meget modstandsdygtigt. Ikke bare for lodder på 100 kilo, men altså også for blæsten i Danmark og klimaforandringer osv. Så vi håber det bedste. Og så nu er det godkendt, og så kører man videre, og så begynder man at lave elementerne, de ankommer hertil og vil blive hejst op hen over foråret, og så er det jo meningen, at vi skal åbne til sommer. Og det kan man så sige, eller det kan vi lige så godt fastslå, at forventningerne fra os havde selvfølgelig været, at vi kunne have fået det færdige værk på én gang. Men det er så ikke lykkedes, og det må vi så sige, det er jo fordi, det er en kæmpe installation, som kræver de her store jern ned gennem huset, som nu er blevet lavet, og som kræver, at søjlerne bliver for tykke osv. Det har kostet mange, mange penge. Men vi arbejder på i løbet af et par år, så kommer kuglen, og så kommer loungen. Forhåbentlig i samme hug, men lad os nu se. Nu skal vi nok lige igennem en finanskrise. Det er jo ikke det bedste tidspunkt at gå ud og hente millioner af kroner. Men vi er meget optimistiske omkring det.